I dag skal vi over tanke min BMW F11 520D. Det er den der. Tanken den er stort set helt tom nu. Jeg tror kun der er et par liter tilbage i den. Så skal vi se hvad det kommer til at koste og hvor meget den kan tage. Og der er 69 km tilbage i den. Så jeg gætter på, at det er omkring 4, måske 5 liter eller sådan noget, i det den i hvert fald kan måle. Det kan godt være, at der er mere i den, men det er det, den viser. 69 km. Så kan vi lige prøve at se, hvad den viser i BeamerLink-appen. 3 liter, siger den. Og den siger faktisk rigtig nok 3,1. Hvis vi lige går lidt længere ned. Tank total 3,1. Så det passer faktisk meget godt med det, den siger her. Det er ret sjovt at se, hvad der sker, når man giver gas, eller når man drejer, hvordan den så ændrer, hvor meget den kan måle. Fordi prøv lige at se, lige nu der siger den 1 liter i tanken. Og hvis jeg lige giver lidt gas, så siger den, det ved jeg ikke, 1,3. Jeg kan måske prøve at dreje. Så jeg drejer fra side til side, ja, så ændrer den sig. Jeg har mere, hvis jeg drejer til højre åbenbart, og så har jeg mindre, hvis jeg drejer til venstre, så måske skal jeg bare dreje til højre hele tiden. Det her det er en F11 520D, og jeg gætter på, at den har en tank på 70 liter i alt, det er altså inklusiv reservetanken. Så jeg tror at lige nu, når den siger, at der er omkring en 3 liter tilbage i tanken, så regner jeg med, at jeg kan fylde omkring et sted mellem 65 og 67, måske 68 liter diesel. Og der er et emne, der måske er relevant at tale om, og det er det her med, bør man egentlig lade sin bil løbe helt tør for brændstof, før man fylder på igen. Og det er der diskussioner om. Jeg tror ikke, at det er en særlig god idé, at man lader bilen løbe næsten tør for brændstof, fordi der sidder en brændstofspumpe, og det sidder om bagved under bagsædet. Og den motor, den bliver kølet ned af brændstof. Så når du har så lidt brændstof i, som jeg har nu, så er der risiko for, at den simpelthen ikke ligger og svømmer rundt i noget brændstof, sådan som jeg har forstået det. Jeg er ikke helt sikker. I må rette mig, hvis det er forkert. Men den bliver kølet ned af brændstof, så der er altså risiko for, at den simpelthen kan overophede, og det kan gøre, at man reducerer motorens levetid, eller pumpens levetid. Så jeg tror ikke, at det er en særlig god idé. Man bør nok ikke lade den løbe så langt ned. Og der har vi min yndlingstankstation, og det er Shell. Siden jeg har fået den her bil, så har jeg kun tanket fra Shell, og jeg tanker udelukkende V-Power diesel. Jeg synes, at bilen den kører lidt mere smooth. Den har en lidt bedre tomgang, en lidt bedre koldstart, og ærligt talt, de 60-70 kroner ekstra, det koster at tanke en tank, det gør ikke forskel for mig. Og den siger en literpris på 17,49. Det bliver spændende det her. 300 kroner, 400 og 500 og 600 og 700 og 800 og 900, 1000, 60 liter, 1100, 63,77 liter, altså lige knap 64 liter. Så med de 3 liter, der er i tanken, så svarer det altså til omkring 67 liter. Og jeg tror nok nærmere, at det måske er 70 liter. Så det passer meget godt med de cirka 70 liter, der er i tanken. 1100 kroner. Det er dyre dråber, det her. Så nu siger BeamerLink-appen lige knap 68 liter. Det tror jeg ikke er helt forkert. Det passer nok meget godt. Og siden jeg sidst tankede, så har jeg altså kørt 955 km. Vi laver lidt simpel matematik. De 955 km divideret med de 64 liter, så svarer det altså til, at den har kørt lige knap 15 km på literen. Og med lidt simpel matematik, så kan vi lige prøve at beregne, hvad det koster at køre krone per kilometer. Ikke? Så 1115 kroner divideret med de 955 km,
Det svarer sig til, at det koster 1,16 eller rundet op 1,2 kroner per kilometer at køre i den her med min kørsel og med det mønster, jeg har. Jeg vil lige prøve at kigge på, siden jeg sidst tankede, der har jeg nulstillet den. Og der siger bordcomputeren altså 15,2, og i virkeligheden så var det lige knap 15. Det vil sige, at den overrapporterer sig med ca. 1,3%. Så det er altså sådan, det er i min BMW F11 520 fra 2014-15 stykker. Det koster ca. 1000 til 1100 kroner at tanken, og med mit kørselsmønster, jamen, så kører jeg ca. 900 til 950 km per tank. Den tank, jeg lige har tanket, eller den tank, jeg lige har brugt, hedder det så, der har jeg kørt omkring 50% af det motorvej, vil jeg gætte på, og så omkring 50% i byen. Så en tank i den her bil, tanket med V-Power diesel, og hvor meget jeg kunne køre i den, og hvad det kostede med de aktuelle dieselpriser, der er lige nu.